helvede, men jeg står og fokuserer på dem alt for meget. Takeover kan ikke se det. Hvad sker der? Det er en stor chance der. Så du, han prøver at nakke mig? Dumme svin. Kan de ikke mene? Super dumme svin. Ah, ghost. Eller hvad? Nå, okay, han løber lidt hurtigt. Lightweight. Så Morten, nu skal du ikke komme og forsyre øje ved at optage. Det går faktisk godt. Det ved jeg ikke. Hvad står der? In case you're wondering, jeg har 11-2 lige nu. Det er min første kamp, så jeg sigter ikke optimalt. For at bruge det over. Der er sgu nogen, der larmer i sådan en der. Nåååååh, ikke tjekke sin omgivelse ordentligt. Det er mig. Hvor er vi våben sidder fast for helvede, mand? Det er sådan en glitch der nogle gange. Så nakkede vi ham sgu bare min stand, hva? Fuck, jeg hader de der små lortebiler. Hvor er en lille? Tak mand, han lærte mig med at gå på det. Jeg tror det bliver en rigtig høj score som den. Har du fået helikopter? Jeg ramte hans bil. Fuck, det er godt skudt. Hvad står han på? Det der bliver sgu en rigtig, rigtig god kamp, tror jeg. Nå, men du har da fået 3-4 stykker nu. Og dobbelt kill. Sådan. Wow, jeg får en ny rekord for den her sidste.
34-4, hvad siger du så? Jeg har det der på film. Morten! Haft edme, også klasse, mand. Jeg tror, det er nok min bedste kamp nogensinde. Det var da flot, hvis jeg lige fik den optaget. Mere eller mindre, ja, for helvede. Kraft edme, klasse lavt. Kæft, der er nogle af de værste spillere, jeg har mødt.